fællesskabet på designlinjen, det er noget af det bedste på designlinjen, fordi at vi sådan alle sammen snakker godt sammen. Og at lige siden fra det et af, hvor vi kom, der kunne vi bare alle sammen godt sammen. Yeah. Og man får også bare rigtig mange nye venner, fordi at vi også bruger så mange timer sammen, så det er bare vigtigt, at vi har det godt sammen. Og jeg synes også, at mange af ens gode venner er der. Han er blevet ret tætte, fordi han er måske kommet til, kom til at snakke med nogen, men man måske ikke vil snakke sammen med normalt. Ja, som ikke er fra ens hus. På designen der er ret meget at bruge vores hoved og være meget sådan ordentlig med tingene i der og syn og male. Generelt at være meget kreativ. Ja, og der ikke er nogen grænser for det, vi laver, at næsten altid kan ske. Når man går på designlinjen, så kræver det, at man kan holde koncentration, når man altså prøver at stille en opgave, at du så kan fordybe dig i det. Man skal have rigtig meget tålmodighed, og så skal man kunne lide at være kreativ. Og så kræver det helt sikkert også lysten til det, at du vil gøre noget på det, du laver. En almindelig designteam, det er sådan, hvor vi får sådan en opgave, sådan en større opgave, som vi skal have over en længere proces, så vi får længere tid til at lave det. Ja, vi laver sådan mange forskellige ting. Altså, vi er i gang med syg lige nu, og vi har også tidligere syg doner, og lige nu er jeg i gang med at syg buksedragt. Vi har også sådan redesignet, så vi laver sådan vores egen stole. Så vi laver gamle stole om til nye stole. Og så har vi også haft en maler på besøg, hvor vi maler og maler sådan nye malteknikker og sådan noget. Så vi lærer også meget samtidig med, at vi sådan selv får lov til at bestemme opgaverne. Og det er også sådan, fordi det er et linjefag, så bruger vi også længere tid på de forskellige opgaver. Fordi altså, vi skal ligesom fordybe os i det og have en idé med det, vi laver. Og så vi har også lavet noget glaskunst og sådan noget. Det bedste ved at være kreativ, det er, at man kan udfolde sig rigtig meget, og man kan sætte sit personlige præg på tingene. Ja, og altså det at skabe noget, der er unikt, altså det er dit helt eget. Det er rigtig fedt. Ja. Vi har også været ude af huset med designlinjen ude at se en skole, hvor man kan uddanne sig inden for design, hvor vi hørte om nogle forskellige uddannelser, man kunne tage inden for både sådan tøjdesign og møbeldesign og fik sådan en rundvisning og så skolen og så bare høre sådan generelt, hvad man kunne derude. Og så har vi også været på et kunstmuseum, som hedder Traphold, hvor vi fik en super rundvisning af en arbejder derude, hvor hun lærte os en masse om nye kunstnere, som vi ikke har hørt om. Og deres baggrundshistorie og en masse om forskellige kunst til maleri og møbler og en masse andet. Så har vi også været ude ved en selvstændig, ude ved en virksomhed og høre om, hvordan de ligesom har startet en virksomhed op og hørt om, hvordan man ligesom kunne arbejde i en dagligdag med design af tøj og sådan noget. Vi har også haft besøg udefra af en professionel maler, som har lært os mange nye teknikker, hvordan vi skulle male på f.eks. store lader. Så vi skulle ligesom bruge hele lærredet, så det var meget at udfordre vores kreative evner. Det særlige ved design, det er, at vi får lov til at udfordre vores kreative. Og vi har også en rigtig stor indflydelse på, hvad der sådan sker i timerne, og hvad vi skal lave. Og så også det der med at lærerne, de er også meget grundige, hvor meget vi gør tingene ordentligt, så det gør os meget, at vi sådan bliver gode til at blive grundige med tingene. Så. Vi kommer ikke herfra med sådan et helt færdigt projekt. Nej, det er helt færdigt.